Det er jeg sgu da et. Skulle jeg ikke med alle sammen? Jo, jeg har det ikke to. Hallo? Okay, hvad har I taget? Martin, mand. Ja, det var din ost, du har ikke taget med alle sammen. Du får ikke en skid ost, mand. Det var din skinke, mand. Fuck det up. Her, du må få hælde den her. Værsgo. Martin. Fuck. Spasser. Det var folkeskolen, kom løs. Ja, det skulle da frosne. Shit, altså. Det var fucked off. Overlev. Hvordan er det? Fuck. Hvad fanden laver I? Så er I psycho. Eller Martin, jeg ikke lige over, det sidder Tom, okay? I passer godt sammen med jer. Jeg ligger bare på gulvet. Bare på et æg. Ja, ved du hvad, dig og dine vægge og dine døre og dine lygtepæle og hvad fanden du nu lige går ind. Jeg tager med klar.